Bredgaard. Og der er så Berg, nye mulighed til så kæmpe, kæmpe flot redning af Uargo Nysko der. Der holder han altså OB ind i kampen. Der lyder slutsignalet, og man kan ikke lade være med at tænke på, om det var et farvel til et dansk fodboldmesterskab for OB.